Jeg har været her tit med min bedstemor og bedstefar. Jeg synes, det er sjovt herude, fordi at, det sjoveste det er at skyde med bue og pil. Og så er det sjovt at snitte. Det sjoveste er nok at skyde med bue, fordi at, man bliver meget bedre hver gang, man prøver det. Så snitte, der får man lov til at lave sådan en smørkniv, hvor at, man bliver bedre til at snitte og sådan noget. Skulle fange frø, og så fangede vi, jeg tror det var 19. Nu har jeg ikke noget frøer. Ja. Så derude ved frøerne, der har jeg fanget 2 i dag. Og den ene, den var rigtig lille. Det er sjovt at være herude. Jeg kan godt lide at være herude, fordi at det er rigtig sjove ting, og man kan få lov til at være alle mulige steder henne.